Robotbevægelse. Et element i en robot består af to dele. En slæde B, der bevæger sig i y-aksens retning med en konstant hastighed på 0,2 meter i sekundet. Hermed får vi opløst, at farten i y-aksens retning er lige 0,2 meter i sekundet. En arm, der er fastgjort drejelig i punkt O på slæden. Armen drejer sig som på figur 132 i den viste retning med en konstant vindelhastighed på 2 radianer. Dermed ved vi, at vores omega er lige 2 radianer i sekundet. Arms længde, som er afstanden for drejepunktet til spidsen, og A er lige 0,4. Dermed ved vi, at vores R er 0,4, eller vores radius i denne cirkelbevægelse. Vi har formen, der hedder Vs gange T plus R gange cosinus af omega gange tiden, som er det samme igen, undtagen med Vy. Vy gange T plus R gange sinus af omega gange tiden. Vi indsætter vores værdier. Vi ved, at Vx er hastigheden i x-aksens retning. Der ved vi, at den er 0, da der ikke er nogen konstant hastighed i denne retning. Vi ved så til gengæld, at Vy er den konstant hastighed på 0,2. Så det bliver 0 gange t og 0,2 gange t. Så ved vi, at vores arm er 0,4. Derved bliver det plus 0,4 plus 0,4. Og gange cosinus til 2 gange t. Og så er der blevet plusset 0,5 pi. For at få det en kvart omgang tilbage, så var vores retningsvektorer, sådan der er gået en kvart omgang, så vores retningsvektorer ligger vandret på s-aksen. Dette er gjort i både x og y. Det er den måde, at du fremstiller hastighedsvektoren ud for vores givne opløsninger. Så skal vi bestemme hastighedsvektoren ud for vores fundne retningsvektorer. Retningsvektoren består af to dele. Den består af funktionen for x-koordinatet og funktionen for y-koordinatet. Eller for y og x. Vi starter med at udtrække x, eller vi viser, hvordan man gør det med punktet x. Så vi har x i en funktion af t, hvor det er noget gange t, som er vores første led, hvor der er to led her, hvor det sådan anden er plus 0,4 gange cosinus, parentes 2 gange t plus 0,5 i parentes. Så det første led, der har vi 0,t, som er lige 0. Andet led, der har vi så x2, hvor det er 0,4 gange cosinus til 2 gange t plus 0,5 pi. Her er der tale om en sammensat funktion, så derfor vil vi benytte os af kædereglen, hvor at man differentierer den ydre funktion, hvor vi så differentierer 0,4 gange cosinus, hvor vi så lader det indre stå. Derefter differentierer vi det indre og ganger det til vores differentierede ydre. Det vil se sådan her ud, at vi har funktion f, hvor der er en funktion enhed, der hedder d til x. Der vil du så tage dx og gange med ds i x, g af x gange g mærke af x, for at få mærke. Jeg har skrevet de regler, vi kommer til at benytte os af op, og dem vil jeg så gå i gang med at bruge nu. Her er det første led, hvor vi har 0,4 gange cosinus. Når vi putter det i mærke, vil det blive til minus 0,4. Minuset kommer fra, at det bliver negativ sinus, så for den ordens skyld flytter jeg minuset om foran, for det ser pænere ud. Her benytter vi os af reglen k gange s er lige k, og at cosinus af s er lige minus sinus af x. Så vores ydre vil hedde minus 0,4 gange sinus, hvor vi så indsætter den indre funktion udifferentieret. Så det vil være 2 gange t plus 0,5 pi parentes slut. Så vil vi så differentiere den indre, hvor vi så vil sige 2t plus 0,4 pi. Som så vil være, når det bliver sat i mærke, så har vi 2, hvor at t så vil gå ud,
igen ved, at vi har en konstant gange x, eller i dette tilfælde t, en variabel. Så den vil blive til 2. Så har vi plus 0,5. Her har vi tale om en konstant, der bliver til 0, der pi er et reelt tal. Så vores indre funktion vil hedde 2. Deraf ved vores differentierede x af t kommer til at hedde minus 0,4 gange 2 gange sinus. Og 2 var for den indre funktion. Det var den indre funktion differentieret, og det vil jo så være 2t plus 0,5 pi. Og der har jeg så beregnet på samme måde, hvor at den eneste forskel er, at det er sinus x, vi differentierer til cosinus af x. Og den bliver lige med 0,2 plus 0,8 gange med cosinus til 2t plus 0,5. Sidste ting, man lige kan gøre, er at regne disse to ting sammen, så at du vil få en funktion, der hedder minus 0,8 gange sinus til 2t plus 0,4 pi. Så har vi egentlig fundet vores retningsvektorer med, at vi tager, eller vores hastighedsvektorer, ud fra vores retningsvektorer med, at vi siger, at vi har v til t er lig med x mærke t og y mærke af t. Hvor vi så har den her funktion, der hedder minus 0,8 gange sinus til 2t plus 0,5 pi, som så vil være vores x-mærkefunktion, og det samme med y-mærkefunktion, at den vil indsættes, hvor vi så har vores funktion for hastighedsvektoren. Opgave C. Bestem koordinaterne til punkterne på banekurven, hvor hastighedsvektoren er vandret. Okay, det betyder, at funktionen for y skal være lig 0, da når y er 0, er hastighedsvektoren vandret. Det betyder, at den ligger vinkelret på y-aksen og ikke bevæger sig i y-aksen. Den ligger vinkelret i x-aksen og bevæger sig ikke på y-aksen. Så jeg sætter vores hastighedsvektorer af y, eller y-mærke, lige med 0. Så får vi, at vi har 0,2 plus 0,8 gange cosinus til 2,t plus 0,5 pi lige 0. Og der isolerer jeg så og siger, at vi flytter alt uden for cosinus over på den anden side og tager arcus cosinus til det. Det vil så sige, at vi har 2 gange t plus 0,5 pi stående på den ene side af lighedstegnet og cosinus minus, eller arcus cosinus til minus 0,2 divideret med 0,8. Cosinus arcus cosinus er minus 0,2 divideret med 0,8 er lige med 1,823. Så bagefter flytter vi resten over, hvor vi så har t er lige med 1,823 minus 0,5 pi. Ja, lige får slået under her. Minus 0,5 pi. Divideret med 2. Så løser jeg først øverste led, hvor det så bliver til 0,252. Grunden til, at jeg ikke regner den direkte ud, den kommer til, når at vi skal udregne flere punkter på linjen, fordi vi har en trigonometrisk funktion, vi har en linje, hvor den kører op, og den kører ned, og den kører op, og den kører ned, og den fortsætter ud i det uendelige. Det den her vil vise, det er, hvor at den har det første punkt. Men vi er jo også interesseret i at vide, hvad det næste er. Og det her nede.
Så derfor udleder den, da det er produktet af cosinus, eller den funktion, der gør, at det er en trigonometrisk funktion. Så egentlig for at finde det første punkt, som jeg kalder T1, det betyder, at det er de punkter, der ligger heroppe, og at T2 det er de punkter, der ligger hernede. T1 vil egentlig være den her løst, så at det er lige med 0,252 divideret med 2, som er lige med 0,126. Og hvis vi skal finde koordinater til den, indsætter vi den i vores... så har vi jo tiden her. For hvis der finder koordinatsættet til den første vandrette, det første, hvor hastighedsvektoren er vandret i første svingning, så sætter vi det her ind i vores funktion. Så sætter vi det ind i vores hastighedsfunktion. Så der vil det komme til at hedde, at vi har vores V, hvor T så er 0,126 T. Hvorefter vi så indsætter værdierne for denne efterfølgende. Hvor er det vi har minus 0,8 sinus til 0,5 pi plus 0,126 gange 2. Og så har vi vores y 8,0 gange cosinus til 0,5 pi plus 0,126 gange 2. Den har jeg så regnet på forhånd, hvor at vi får, at koordinatet er minus 0,774. Da at vi ikke har alle decimaler på, får man en afrunding, hvor den ligger op i minus 10 minus 8, og det vil sige, at punktet er meget, meget lille, og derfor vælger jeg at kalde det 0, som også vil være vandret. Så der vores y er 0, og vores x vil så egentlig kunne fortælle vores hastighed, da man bruger Pythagoras til at regne det. Hvor så y er 0, det vil så sige, at vi har fundet et vandret punkt, som stemmer overens med, hvad vi udledte op i vores T1. Dette er gjort på samme måde efterfølgende til T2, dog er, når du finder T2, går vi tilbage med, at den ikke løb helt lavt heroppe. Det er fordi, at den udledelse, der kommer af cosinus, er den, der er afhængig til næste punkt. Så det betyder, at den kommer til at hedde pi plus 0,252 divideret med 2. Hvor vi så vil få det næste t-værdi den næste gang, at t ville være, der vil være det her maksimum, som så ses her. Hvor den så vil give 3,26. 267. Og så sætter vi den ind igen i vores V. 3,267. Der skriver jeg den ikke lige. Hvor vi så får, at
Den er lige minus 0,775. Og der er en lille afvigelse her, fordi igen decimal, vi har ikke uendelig mange decimaler på, og så kommer der de her små afvigelser på, at den er på 5, og den er på 4. Og igen, det her tal, det er ganget med 10 i minus 7, så et meget lille tal igen, og siger, at det er 0. Dette er så gjort følgende for de næste eksperimentpunkter. Det er så stadig til 1, det her. Og så har vi til 2, hvor at det så er gjort på samme måde, hvor at du i stedet for at plus din plus pi herop, så minuser du pi med det. Det gør også fordi, at der går vi den modsatte vej i enhedscirklen, i stedet for enhedscirklen her. Så i stedet for at gå den her vej, så går vi nemlig den her vej for at finde den modsatte. Så hvis det er 2, vi kommer til at hedde 0,252 minus pi divideret med 2. Det vil jo så være lige med 1,444, som så kan indsættes igen i vores hastighedsvektorer. 1,4, hvor at igen, jeg har regnet den på forhånd, og bliver 0,774. Og igen, gange 10 i minus 7, hvor at jeg vil så vil sige, at punktet er 0. Det samme tæller for T2, eller for den anden ekstremon ved negativ pi, hvor at den bliver lige med 4,586, som indsættes i vores v igen. Og det bliver så til, at vi får punktet 0,775 og en værdi opløftet i 10 i minus 7, så 0. Det er punkterne til de 4 første vandrette punkter i vores funktion, eller vores hastighedsvektorer. Opgave D i projektet robotbevægelse skulle vi bestemme hastigheden i de punkter, hvor vores hastighedsvektor den er vandret. I opgave C der udregnede vi de 4 tider for, hvornår vores hastighedsvektor den var vandret, og vi har udregnet vores vektorfunktion for vores hastighed. For så at udregne selve hastigheden, så skal vi så finde længden af vores hastighedsvektor i de forskellige 4 punkter her. Det gør os ved, at vi først tager vores punkt T1, som er 0,13, og indsætter i vores hastighedsfunktion for et givet punkt. Så det indsætter vi altså her, hvor vi kan se, at vores T1-værdi den er indsat her, den er indsat her, som også viser sig op ved T-værdierne. Så hvis vi tager på vores T1, så har vi så vores hastighedsvektor af punktet, eller vores hastighedsfunktion af punktet 0,13, og vi får altså, hvis vi udregner det her lommeregneren til at være minus 0,77 og 0. Og det her 0 her, det har vi så på grund af, at vores hastighedsvektor jo skulle være vandret. Så hvis vi ikke har nogen stigning i vores y-værdi, jamen så vil vores hastighedsvektor selvfølgelig være vandret. Så det stemmer overens. For så at udregne længden af den her
Jamen, så tages der udgangspunkt i Pythagoras, hvor vi ser her formlen for en vektor, eller afstanden af en vektor, som er simpel x i anden plus y i anden, og så tage kvadratroden af det. Hvis vi så gør det for vores punkt her 0,13, eller vores tid 0,13 af vores hastighedsfunktion, jamen så kan vi altså tage koordinaterne herfra som vores x-værdi minus 0,77 og indsætte. Og det er vigtigt, at det er i parentes, fordi at når det bliver sat i anden, så kommer tallet herud som positivt. Og har vi så vores y-værdi, som er 0, som sættes i anden og går så bare ud. Og så får vi altså et resultat, der hedder 0,77 meter per sekund. Hvis man indsætter vores T2, T3 og T4, ligesom vi har gjort med vores t-værdi, så finder vi altså ud af, i det her tilfælde, at alle hastighederne det er det samme for de her 4 punkter her. Men sådan vil det ikke altid være. Det er bare et tilfælde, at det er sådan ved os. Yes.